Den er sgu god nok. Jeg er i gang med at pakke til nogen skiferie. Så tanken om at skulle vente et helt år mere for at komme ud og stå på snowboard igen, det kunne jeg simpelthen ikke lige maks. Så dengang, hvor jeg hørte, at mine forældre de havde booket endnu en skiferie, så spurgte jeg, om jeg kunne komme med. Det kunne jeg heldigvis, så nu har jeg cirka 1,5 dag til at pakke og gøre klar til at tage på skiferie. Så går turen til Trysil. Glæder du dig, Motter? Ja. Hvad med dig, fatter? Så turen i dag, den gik fra Hundslund til Hirtshals, derefter fra Hirtshals med færgen over til Lakvig, og så derefter en køretur på 400 km fra Lakvig til Trysil. Så lige nu der er vi på færgen mod Larvik. Vi er cirka halvvejs, så ikke så langt igen. Og et personligt mål med den her skiferie her, det er, at jeg skulle spise mindre usundt, end jeg gjorde sidst. Fordi sidste gang vi var afsted, der spiste jeg mega meget chokolade, slik, chips, fastfood osv. Altså, jeg tog 2,5 kilo på, og jeg overgår ikke lige at tage 2,5 kilo mere på den her skiferie. Så ankom vi til Larvik, og GPS'en siger, at der cirka er 4 timer til vi er i Trysil, så så er vi landet i Trysil, og altså, nej, nu glæder jeg mig bare sindssygt meget til at komme ud og stå på snowboard i morgen, fordi det her sned heroppe, det ser mega lækkert ud, og altså, ja, jeg glæder mig bare til i morgen, det er helt vildt. Godmorgen, jeg er lige nødt til at se vejret her til morgen. Kæft, det er lækkert, mand. Altså, jeg glæder mig så meget til at komme ud og stå på snowboard, du, det er helt vildt. Bro, en kø, mand. Okay, så vi starter lige derud med noget off-piste, fordi det har sned i løbet af hele natten, så sneen herude på off-pisten, den er bare helt perfekt, mand. Så, let's go. Det er fedt, mand. Kom nu! Mere kø. Så vi prøver lige at tage en tur på den her off-piste her, hvor der slet ikke er nogen, der har kørt. Eller okay, meget få, der har kørt i hvert fald, så det skal nok blive fedt. Hold nu kæft, mand, det er vildt. Shit, det er fedt. Det er helt vildt. Wow. Så jeg håber lige, I kan leve med teknomusikken i baggrunden, fordi lige heroppe, der er, jeg ved ikke, om jeg peger det rigtige sted, men lige heroppe, der er afterski, og der er DJ på det hele, så jeg håber, I lige kan bære over med det. Men i hvert fald konklusion på dag 1, vanvittigt godt skiløb, vanvittigt godt vejr. Vi har kørt sindssygt meget off-piste, så jeg har virkelig ondt i knæerne. Så ja, de skulle lige i gang igen, kunne jeg mærke, selvom det ikke er ret lang tid siden, vi var afsted, men mega fed dag. Når jeg kigger på vejrudsigten, så skulle det ikke blive lige så godt i morgen, men vi krydser alligevel fingre, så super fed første dag. Hvad siger benene om på date, Motter? Jeg er lidt Ja, mine knæ er ikke godt. Hvad med dig, fatter? Der er egentlig ikke nogen problemer. Nå, smart ass. Lad os nu se i morgen. Ja. Godmorgen. Så i den her lejlighed, vi har her i Trysil, der sover jeg her inde i stuen. Og så i grund til at gøre det, det er fordi, at mine forældre allerede havde booket hotellet. Og så fordi det er påske, så var alt andet optaget. Så i stedet for at give os et større værelse, så sagde de, at der var en sovesofa, jeg kunne bruge at sove på. Men det var faktisk en overraskende god sovesofa. Men der er et problem. Så i de her gardiner, som de har installeret her. Så gardinerne, de dækker ikke hele vinduet. Så lige snart det bliver lyst udenfor, jamen så kommer der sol lige ind i hovedet på mig, mens jeg ligger og sover hernede. Jeg ved ikke, hvorfor det er sådan her, men det virker ikke super gennemtænkt, hvis der er en sovesofa i stuen. Så ja, jeg ved ikke rigtig, hvad ideen er bagved. Så hver dag det endte med at blive som forventet. Overskyet og utroligt tåget. Det var så tåget i dag, at når man sad i stolliften, så var det lige for, at man ikke engang kunne se stolen foran en. Hvilket selvfølgelig gjorde det en lille bitte smule udfordrende at stå på ski i dag. Men sneen i dag var faktisk super god, og hvis det ikke skal være løgn, så foretrækker jeg faktisk det her dårlige vejr, fordi det betyder næsten med gange 10, at der er færre på pisten og langt mindre køer til lifterne. Det er sådan en kø, vi godt kan lide. Altså, hvis det ikke skal være løgn, så foretrækker jeg faktisk, at vejret er på den her måde her, frem for at der er høj sol og sindssygt mange mennesker på pisten. Fordi det dårlige vejr, det irriterer mig egentlig ikke engang specielt meget. Så selvom vejret i dag ikke har været høj sol, og der ikke er kommet 20 cm nysne hen over natten, så har det stadig været en skide god dag på ski i dag, og jeg glæder mig allerede sindssygt meget til i morgen. Benene er godt nok en smule træt nu her, men det er et godt tegn. Jeg håber faktisk lidt, at vejret bliver lidt ligesom i dag, fordi at, ja, som sagt, så kan det være, at det giver rig mulighed for en masse af godt skiløb igen i morgen, uden der er super mange mennesker på pisten. Så det krydser vi fingre for, så yes, det bliver det for i dag. Så vi er lige nede fra pisten her og får noget frokost her. Men jeg skal vise jer noget ret vildt. Så se, det skiområde, vi er i på nuværende tidspunkt, det ejer der noget, der hedder Skistar. Eller Skistar. Ja. Og så Skistar, de har en maskot, som hedder Valle, som er sådan en snemand. Men det er ikke nok med, at han er en snemand, der står på ski, så er han faktisk også DJ.
Så se, det her, det er Valle. Og som man kan se, så er han DJ. Og så står han egentlig bare der hele dagen og står og skyder bangers ud over pisten, så mens folk de kommer med slæbeliften og så videre, jamen så kan de stå og høre hans mega gode DJ-musik. Og så spørger du sikkert, hvad er så det vilde ved det her, og det skal jeg vise jer. Se, Valles største banger, ikke også? Den har fået 15 millioner visninger på YouTube. 15 millioner visninger, det er fuldstændig absurd mange visninger. Bare på sådan en eller anden børnesang for en eller anden maskot heroppe i Norge. Altså, jeg kan godt se, at jeg valgte fuldstændig forkert i forhold til min karriere herinde på YouTube. Jeg skulle 100% have taget et snemandkostyme på, der var børnesange. Det var nok gået markant bedre, end det gør på nuværende tidspunkt. Men helt ærligt, den her sang her, ikke også, det er en kæmpe banger. I burde faktisk gå ind og høre den. Kæmpe anbefaling herfra. Helt ærligt, 15 millioner visninger, man. Det er helt sindssygt. Så i dag, det var sidste dag på ski. Og dagen startede ud med at være utroligt tåget. Okay, så den er god nok. Der er vanvittigt tåget. Jeg kan vitterligt knap nok se pisten. Altså, det er helt vildt, mand. Og det var faktisk så tåget, at flere pister og lifter var lukket, hvilket betyder, at vi var rigtig mange mennesker på få pister. Men hen over formiddagen, så forsvandt togen, og de lukkede lifter, de blev åbnet igen. Og jeg kan love dig for, at folk de sværmede hen til de her lifter her, for at komme op på toppen af bjerget, hvor der var bedre sne. Da vi endelig kom op på toppen af bjerget, så valgte vi at køre noget off-pist, og jeg siger jer, jeg tror aldrig, jeg har kørt så god off-pist før. Jeg tvivler på, om I kan ferie, og nu har vi så en times kørsel til Hammer, hvor vi skal overnat, og så i morgen skal vi med færgen. Så ja, nu sidder jeg her i Hammer, og jeg er så glad for, at jeg fik 2 skiferier i år. Det havde jeg virkelig brug for.